Stiv bilen. Jeg kan godt fortælle dig, det der, det kommer op på kommunens hjemmeside. Hvorfor gør det? Hvorfor gør det? Hvad siger du? Jeg har GoPro på det der, jeg har ikke rørt den op. dig. Hæld den op. Jeg har slet ikke rørt ham der. Bøsse, mand. Jeg har ikke rørt dig, og det der kommer op på kommunens hjemmeside med det samme. Ja, fordi jeg ikke har gjort noget. Og hvis du tager det der, ja, det der har jeg også på record. Tager du det der, så er det direkte ferie, dog. Direkte ferie, det der. Det der, det er direkte ferie, det kan jeg fortælle dig nu. Og du får i hvert fald ferie her. Ferie i så lang tid. Han er sort, og han kører i en Audi R4. Nå, du skal ikke begynde at være... Læg sig politi, du snakker med Freddy Madsen. Og jeg har ikke sagt noget racistisk til dig, så. Jeg siger bare, hvis du rører mig en gang til, hvis du ikke slipper mig fri, så kommer mafiaen efter dig. Så må du lige ringe til en, der hedder Don Jensen, eller en, der hedder Dennis Kentowski, eller en Tim Nagel. Jeg sidder lige og laver noget andet skift. De siger til mig, at de har travlt på et eller andet. Jeg står på visionen lige nu og kontakter dem. De siger, at de har travlt med et eller andet, og de ikke kan tage vores sag, og alle andre politibetjente er optaget. Det er derfor, vi kontakter dig. Fordi at de andre, de gider ikke svare. Jeg har fortalt dem, at det er kidnappelsen. Hashtag rullepølse. Mate, jeg har det der på GoPro. Og rulle. Og det der, det er bugudnyttelse. Det er bugudnyttelse. At jeg hopper ind i en bil. Ja, det der, det er en bug. Hvis man sætter sig ind og gør sådan noget der, så følger man med, når han går ud. Goddag. What? Nej. Altså hvis du er i gang med noget RP, så skal du ikke sidde lige her. Og godt nok kan det godt være, at det ikke er RP, men bare kør det færdigt, og så må du tage det bagefter. Jo. Er politiet efter dig? Nu sker det ikke med noget. Fuck, I Så tager jeg bare min Renault her igen. Fuck, man kører de pis, mand. Kom ind i den. Ricky, jeg har lige rødt nu. Kom ind i en fucking... Hvordan kan du komme så rundt op? Malte, du må ikke spille som svin. Nej, jeg er længe blevet fyret. Fuck af med din satans fucking... Så kommer du også... Hallo, hvem er ham her? Hvem er ham her? Nej, men politiet er stadig efter mig. Det gør det ikke bedre, det står med mig.